Lige nu der står jeg her ved Hindsgavl, og jeg har lige afsluttet et kursusforløb, og jeg vil simpelthen bare sige tusind tak for en fantastisk god dag. Jeg er mega glad og taknemmelig for, at jeg har kunne få lov til at hjælpe, og jeg er mega glad og taknemmelig for, at jeg gik og tænkte på sådan på vejen herned, at jeg har fulgt min drøm, og at jeg har taget de skridt, der skulle til. Det er jeg både stolt over, men jeg er også meget taknemmelig for, at jeg egentlig har haft modet og turde selv at tage de skridt og turde selv og mærke efter, hvad der er vigtigt for mig. Det er jo også det, jeg gerne vil hjælpe andre med, så jeg tænker, at det føler jeg mig rigtig, rigtig meget klar til. Jeg føler mig rigtig, rigtig meget taknemmelig for, at det virkelig har formet sig så godt, som det er. Det har. Har været, og der er selvfølgelig snublesten ved vejen, og nogle store huller ind imellem os. Men vi har kommet rigtig godt over dem, og jeg er helt klart kommet styrket ud af det, og jeg føler, at der er sket noget nyt. Det er min intention at inspirere til vækst og trivsel og energi, og jeg oplever, at min forretning har udviklet sig til at have meget fokus på det, der sker i nuet og på forandringen. Jeg får nogle gode responser, og jeg får, selvom det er, at man tænker, kan vi virkelig gøre det på en hel dag? Kan man få coaching eller den her udvikling til at slå til en hel dag? Det kan man så rigeligt. Der er masser af materiale. Så tak fordi, at det er sådan. Jeg er overvældet over, hvad det er for nogle resultater, jeg får at vide, at jeg skaber. Jeg er ikke engang helt sikker på, at jeg selv forstår det. Men tak alligevel. Jamen, jeg er faktisk lidt mundlam, og nu vil jeg lige stå og nyde udsigten. Jeg tænker lige, at jeg vil filme her, så I kan se udsigten. Se, hvor smukt det i virkeligheden er her. Fantastisk. Fantastisk. Fantastisk.